Jeg vil gennemgå nogle af de øvelser, jeg har lavet til den kommende aflevering i forløb 2. Øvelse 221. Forklar med dine egne ord, hvad siger loven om energibevarelse. Loven den siger noget om, at energi det ikke er noget, som forsvinder, men det er heller ikke noget, som bare opstår ud af ingenting. Desuden, altså hvis man oplever, at der sker en form af et tab af energien, så vil der være en vækst af en eller flere energiformer. Hvad er energikvalitet? Energikvaliteten det er noget, som fortæller om, hvordan man kan omdanne de her energiformer. Hvad er mikroskopisk orden? Det er et udtryk for, i hvilken grad systemerne og energiformerne vil foretage det samme eller ej. Hvilken sammenhæng er der mellem mikroskopisk orden og energikvalitet? Sammenhængen er, at den mikroskopiske orden og energikvaliteten er afhængige af hinanden. Hvad betyder det, at den samlede energikvalitet altid vil falde? Det betyder, at den her energikvalitet, som man finder i alle de her processer, vil falde i det, der sker en form af omdannelse mellem energiformerne af en høj kvalitet, og derfor vil de altid være faldende. Når de omdannes, så vil der altid være en form af tab. Det kan man slet ikke undgå. Øvelse 224. Når solen skinner på jorden, modtager jorden energi fra solen. Det område af jordoverfladen, som absorberer sollyset, bliver varmet op. Her skal vi forklare, hvordan solenergien kan blive omdannet til kinesisk energi af luften, og hvordan denne kinesiske energi kan udnyttes af en vindmølle til produktion af f.eks. elektrisk energi. Energien, som rammer jorden, vil typisk opvarme jordoverfladen. Opvarmningen sker på grund af disse temperaturforskelle, vi oplever på jorden. På grund af jordens rotation og variationer, så dannes den her kvindebevægelse, og derfor den kinesiske energi i luften. Vindmøllen udnytter den her kinesiske energi i forhold til luftmolekylerne. Når de mødes, så vil vindmøllen komme i bevægelse. Energikæden for omdannelse fra energi i sollyset til den elektriske energi. Det er den elektromagnetiske stråleenergi til termisk energi, og videre til potentiel energi, til kinesisk energi, og så slutter den ved elektrisk energi. Forklar for hvert trin, hvad der sker med den her energikvalitet. Vi starter med solens stråling, hvor kvaliteten den er høj, og den bliver udnyttet af solens stråler, som udnyttes til opvarmning af jordoverfladen. Selv der opvarmning der, på grund af opvarmning omdannes så til energi, som er den termiske energiform. Luft- og vindbevægelserne. Vinden er et resultat af den termiske energi med en lavere kvalitet, som så omdannes til et kinetisk energi. Her er kvaliteten lav, da vindens hastighed er ustabil og ikke let at indfange til at udnytte i form af vores vindmøller. Elektrisk energi, den omdannes til den her elektriske energi, hvor det er lettere at transportere, og derfor bruges til at drive apparater, og her vil kvaliteten være rigtig høj. Så man kan sige, at igennem alle de her omdannelser fra og imellem energiformene, så sker der både nogle fald og nogle stigninger inden for energikvaliteten. Øvelse 233. På elektriske apparater er det maksimale effektforbrug angivet af et dataskilt. Find det maksimale effektforbrug f.eks. for en støvsuger i tv hjemme hos dig, og benytte nogle gennemsnitsværdier. En støvsuger har et gennemsnitligt effektforbrug på mellem 1000 watt og 2500 watt. Så jeg vil benytte 2000 watt, 2kW i beregningen. Et tv har et gennemsnitligt effektforbrug mellem 50 til 200 watt, så jeg benytter 100 watt i mine beregninger. Vurdering af, hvor mange timer på et år man bruger en støvsuger i tv. Så her vil jeg starte med støvsugeren. Den vil typisk blive brugt måske 1 time om ugen. Vi har 52 uger på et år, så det vil give 52 timer over et år, hvor støvsugeren er i brug. TV'et bliver måske brugt 4 gange om dagen. Vi har 365 dage om året, og det vil sige, at vi kan bruge TV'et i 1460 timer på et år. Beregnelse af apparatets årlige energiforbrug. Her er der nogle forskellige formler, som man kan benytte og sætte ind, hvor at det årlige energiforbrug ved en støvsuger er 104 watt, og ved et tv er det 146 ud fra de her gennemsnitsværdier. Det vil sige, at tv med gennemsnitsværdier vil bruge 146 watt om året. Og så skulle vi undersøge, hvad 1 watt koster, beregne den årlige udgift til apparaternes energiforbrug. Jeg fandt ud af, at en gennemsnitlig pris på 1 watt, det ligger mellem 2 til 2,5 kroner, så jeg har valgt op i den her beregning til at bruge 2,5 kroner. Og der ganger jeg egentlig de 104 watt med dem her 2,5 kroner, og så går det så op og bliver 260 kroner, som er den årlige afgift for at bruge en støvsuger for et år. Så tager jeg igen dem her 2,5 kroner ganger med dem her watt her, som er 146, og det vil så give en årlig afgift for at bruge tv'et på 365 kroner ud fra min gennemsnitlige værdier. Øvelse 234. I den øvelse ser vi på kraftvarmeværks nyttevirkning, når de både producerer el og fjernvarme på en time, omsætter værket 3,71 gange 10 op i 12 j, eller jungle, kemisk energi ved afbrænding af kul. Den samlede energiproduktion af elektrisk energi og termisk energi i fjernvarmevand til f.eks. radiator er 3,18 gange 10 op i 12 jungle j. Og så nu vil vi så beregne
kraftvarmeværkets nyttevirkning. Og igen, det hele er formlet til at lave udregningerne, hvor at formlen til at beregne kraftvarmeværkets nyttevirkning er delta nyttig divideret med tilført. Den nyttige energi bliver divideret med den tilførte energi. Og her vil nyttevirkningen så blive ca. 85,71%. Hvorfor er et kraftvarmeværks nyttevirkning meget højere, når det producerer el og fjernvarme, end når det fx kun producerer el? Kraftvarmeværket, som producerer både elektricitet og fjernvarme, og det vil så udnytte til den tilførte energi mere end normalt, hvor det her kraftvarmeværker udnytter både el, men også den termiske energi, og derfor er nyttevirkningen højere. En præsentation af nyttevirkning. Nyttevirkning, det er noget, som også bliver kaldt for ETA. Det er en andel af noget tilført energi, altså noget energi, der kommer et andet sted fra, bliver tilført eller omsættes til en nyttig energi, f.eks. i et fjernsyn. Det vil dog altid være, der vil dog altid være et tab af energien, når den bliver overført eller omdannes, og derfor er den ikke altid nyttig, som bliver tilført. ETAen er ikke nogen bestemt enhed i det. Det er et forhold mellem to størrelser, altså to enheder, fordi det er den samme enhed. Man kan sige, at nyttevirkning er en del af en tilført energi. Øvelse 2, 3, 6. På et badeværelse er der 14 styk 25 watt halogen spots i loftet. Ejerne overvejer skift til LED spots, som lyser lige så kraftigt, men har kun en effekt på 3,1 watt. Her skal vi prøve at vurdere, hvor mange timer om året lyset er tændt på et badeværelse, og beregne det årlige energiforbrug i watt til de 14. Hvis vi antager, at der er lys på et badeværelse 3 timer om dagen, så har vi 3 timer, og vi har 365 dage. Så jeg ganger 3 gange 65, og det giver så 1095 timer på et år. Det vil sige, at på et år så vil lyset så være tændt i 1095 timer på badeværelset, og derfor kan vi nu beregne forbruget af energien i watt. Effekten af hvert halogenspot, det er 25 watt, så det ganger vi simpelthen med de 1095 timer, og det vil så give 27,375. Og hvis vi så lige skal lave en beregning for det totale energiforbrug, så er det jo så 14 gange 27,375, som så er lige med 383,25. Dermed kan vi så konkludere, at det årlige energiforbrug af 14 halogenspot er 383,25 watt. Find en typisk pris på el fra et elværk og beregne årlig overgift. Og igen så finder jeg den typisk pris mellem 2 og 2,5 kroner. Her vælger jeg at bruge kun 2 kroner, så den årlige det ganger jeg så med 2 ud fra de 383,25, så det bliver 764,5 danske kroner. Hvor meget sparer ejerne så på året, hvis de skifter til LED-spots på badeværelser for eksempel? Og her er vi først nødt til at beregne den årlige afgift, hvis man har LED-spots. Energiforbruget ved LED-spots, det er jo så 31 watt gange den årlige energiforbrug ved LED-spots, det er 0,0031 gange 1,953, som så er lige med 3000. Nej, altså lige med 3,945. Energiforbruget ved 14 LED-spots vil så være 14 gange det her tal. Og dermed bliver det så en årlig afgift på 55,23 watt gange med 2, så det bliver 110,46, som det så vil være fremover, man får brugt. Så besparelsen vil egentlig være, her minus man så dem her 2 årlige forbrug, så besparelsen vil faktisk være hele 654,4 kroner. Så kan man jo så komme ind på, hvor lang tid det vil gå, for den her anskaffelsespris er tjent ind i forhold til elregningerne, hvis dem her LED-spots koster 37 kroner. Vi skal bruge 4 LED-spots, og de koster 37 kroner per stykke, så prisen vil være 14 gange 34, som er 518 kroner. En besparelse ved at skifte til LED-spots for 654,4 kroner. De to tal dividerer vi så med hinanden, så det vil tage 0,79 år. Og jeg er ikke helt sikker, men jeg tror, det er måske 9-10 måneder. Et resumé af P2X, Power2X, er noget, som har noget at gøre med teknologien. Det har noget at gøre med, hvordan man omdanner energiform, elektrisk energi til en anden energiform, som kan anvendes. Dette begreb inkluderer flere processer for at muliggøre en konversion af overskydende elektricitet. Øvelse 2, 5, 6. I den øvelse ser vi på energiforbruget ved opladning af en mobiltelefon. Beregn energiforbruget ved opladning af en mobiltelefon, hvis opladeren forbruger elektrisk energi med en effekt på 5,0 watt, og det tager 1,5 time at oplade mobiltelefonen. Her vil vi benytte beregne energiforbruget ved opladning af mobiltelefon med effekten 5 watt og 1,5 time eller 5.400 sekunder. Her vil vi bruge formlen E er lige med P gange T. Vi ganger så vores tal med hinanden, det giver så et tal på 27.000. Nu vil vi så antage, at energien kommer fra et kulfyret kraftværk, hvor vi anvender oplysninger i tabel 252 til at beregne, hvor meget kul det egentlig kræver at oplade sin mobiltelefon. Ud fra tabel 252 ved kul, så er det 2,9 gange 10 op i 7 j. Vi tager tallene og dividerer med hinanden, det giver så et tal på 1074,0,74. Og så tager vi vores nye tal og dividerer med vores 5.400 sekunder, eller j. Og så der får vi så et tal på, der hedder 0,1989, eller bare 19,89. Nyttevirkningen ved elproduktion i et kulfyret kraftværk er ca. 40%. Og nu kan man jo sige, nu har vi jo lige fået et svar, så nu vil vi lige sådan korrigere vores svar i den tidligere
nu hvor vi ved, at nyttevirkningen er 40% af den samlede energi, så kan vi altså bruge det her til at beregne, hvor meget energi vi egentlig skal bruge til at oplade den her telefon. Og der tager vi simpelthen det tal på 27.000 og dividerer med vores nyttevirkning, som er 40% eller 0,40. Så får vi altså et tal, der hedder 67.500. Nej, vi får et tal, der hedder 0,1988026. Sammen med de 7. Nej. Så nu får vi altså et tal, der hedder 67.500, sammen med vores tal 0,1988026, og dem dividerer vi så med hinanden, så derfor får vi tal på 339362,1. En præsentation af temperaturskalaerne Kelvin og Celsius. Altså når vi snakker om temperatur og deres skala samt omregning af temperatur, så vil man automatisk tænke på dem her to, fordi med deres temperaturskala. Selve temperaturen er en form af et stof, hvor man kan sige, at det er et udtryk for et stofs atomer og molekyler. Ved det absolutte nulpunkt ligger temperaturen som sit laveste på minus 273,15 grader. Og her vil alle atomer og molekyler altså stå helt til, der er ikke nogen bevægelse. Den absolutte temperatur måles i Kelvin og har temperaturen 0 K. Selve Kelvin og Celsius er en skala til at omregne temperaturerne med deres skala. Nu vil jeg forklare de her enkle elementer i energiligning. E-term er lige med M gange C gange T. Det er altså den her mængde af energi, hvor M så er massen, altså vores vægt. C det er varmekapaciteten, og T er den temperaturændring, som vi ser. Øvelse 2.7.2. I det følgende spørgsmål smeltes forskellige stofmængder, og du kan anvende værdier for specifikt smeltevarme i et spil. 2.7.5. Først så vil vi beregne ændring i termisk energi, når 10 gram bly smelter. Og her har vi altså nødt til at bruge beregne ændring i den termiske energi, når stof smelter, men i det, som i det der beregne ændring i termisk energi, når 10 beregne ændring i termisk energi, når 10 gram bly smelter. Altså for at beregne den her ændring i den termiske energi, når et stof smelter, som i det her tilfælde er bly, kan man bruge formlen E er lige med M gange LS. Og her tager vi så vores 10 gram, som vi omskriver til kilo, som er 0,01 gange 23 gange 10 op i tredje. Og her er der altså en ændring i graderne, en ændring på hele 2. Det vil sige, at der er en ændring på 230 grader i den termiske energi, når 10 gram bly smeltes. Og nu vil vi så beregne ændring i termisk energi, når 7,5 gram tin smelter. For at beregne ændring i den termiske energi, når et stof smelter, som her er tin, kan man bruge den samme formel. Og her vil det altså være en ændring i graderne på hele 457,5, når hele 7,5 gram tin smeltes. Og på samme måde vil vi beregne, når 0,250 kilo jern smeltes med samme formel, og det giver en ændring på 61.750 grader. Så er der øvelse 2.7.3. Her har vi en graf, hvor den viser, at temperaturen er 1 kilo H2O, som bliver opvarmet fra minus 20 grader til cirka plus 160 grader. Her vil vi lige forklare grafens forløb. Grafen viser forløbet og processen ved 1 kilo H2O gennemgår fra de minus 20 grader, hvor det starter, og helt op til plus 160 grader. Grafen viser desuden, hvad det 1 kilo H2O går igennem, og dens grader i forløbet hele vejen op til de 160 plus grader. Hvad er forklaringen på, at grafen er vandret ved is og vand? Grafen er vandret ved is og vand, fordi temperaturen ligger stabil der, og ikke er stigende eller faldende i den del af forløbet. Viser figuren den specifikke smeltevarme for is er 334 kilo. Hvis man aflæser på x-aksen, så vil du godt kunne nå frem til smeltevarmen for is er 334. Aflæs på grafen, hvor meget den termiske energi ændrer sig under faseovergangen fra flydende form væske til gasform, altså vanddamp. Ved at aflæse på grafen vil den termiske energi ændre sig til omkring 3000. Vands specifikke fordampningsvarme er 2257. Hvordan hænger det sammen med mit tidligere svar? Altså værdien vil være den samme, altså den vil blot blive udtrykket i joule. P er lige med M gange G gange H. Og det er så massen med tyngde, accelerationen og højden, vi ganger med hinanden. Og her får vi så et resultat, der hedder 12.520,5. Vi gør egentlig det samme med den kinetiske energi ved bakkens fod, og der benytter man selvfølgelig formlen for den kinetiske energi, som er E divideret med 2 gange M gange V op i anden, hvor massen er 85 kg og hastigheden er 30 km i timen, og det giver så et resultat på 38.250. Hvor stort er tabet i mekanisk energi? Det kan være svært at sige præcis, hvor stort det præcise tab er, men der vil altid være en form af tab inden for mekanisk energi på grund af luftmodstand og friktion, når energien omdannes til en anden energiform.